Kasper Kusk. Fladbold. Smart. Det er rigtig smart. Det er godt. Federico Santander er sat op af Kasper Kusk. FC Københavns titelforsvar er skudt i gang. Det ligger fint, og Hannes Andersson bliver passeret på allerførste hjørnespark. Er der gevinst for FC København, og Piedos Sotirio, der noterer sig for sin første løvetræffer. Verbic får den med rundt om Jonas Bager. Bengtsson er med, men Verbic vil selv. Verbic indenom, og Bager stander mål. Andrea Pavlovic fordobler føringen for FC København. Oh, det er skidt, det er rigtig skidt af Asen. Sotirio! To mål af den nye kypriot, der banker sig ind. Bøjlesen ud til Kvist med indlæg, og det er godt! Det er så smukt! Og Santander ved bagerste stolpe, glimrende hættet bagud. 1-0 til FC København, Kasper Kusk, og lille oprejsning for ham. Men en stor del af kreditten skal tilskrives Federico Santander. Verbic! Ja, ja! Der er bare et spark ud af problemerne, og det er et flat et af slagsen ned i krogen. Verbic, 2-2, balance i tingene. Amankwa. Nu er det Sønderjyske, der sætter de dumme bolde til. Koncentrationsvigt. Pavlovic! Nej, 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 nej! Et vanvittigt strøen, Andrea Pavlovic! Og så er det FC København, der er fest! Pieters, det er godt taget ned, og Pieters rammer, og det brænder sig fri og scorer! Tør, Sol Kortsma fuldstændig forrygende teknik af kyprioten. God aflevering fra Nicolaj Thomsen, Rasmus Falk. Farlig situation under opsejling. God aflevering, Falk. Verbic bliver skubbet, men scorer. Ny, fin, fin detalje og opbygning af FC København. Kanterne connecter. Verbic lægger den. Øj! Det er en perle. Benjamin Verbic. 3-2 til FC København. Spillet en time. Pierre Bengtsson. Hansen bliver derinde. Overkommer Vavro. Så scorer FC København nok en gang. Og det er de nyes kamp, det her. Vavro hælder på tværs. Og Carlos Seca får det til at bryde løs for alvor. Og han får den der, Pieters. Og så lægger han den ind bag Mikkel Bruun. Og en fin aflevering fra Gregos bliver vanvittigt godt omsat af Pieters, som scorer for anden Superliga-kamp i træk. 1-0 til FC København. Oj, det er godt det der. Gratis chance til Pavlovic, uden om Mikkel Bruun. Og 2-0 til FC København. Hvad pokker sker der der lige pludselig? Der er ikke offside på Pavlovic. Det er en Helsingør-spiller, der får den sendt hernede af. Pavlovic til 3-0. Han er sikker i de her, og han har for anden gang i kampen med en Helsingør-spiller, som oplægger til en scoring. Godt arbejde af Matic for at vriste bolden fra Helsingør. Og så Pieters i det lange hjørne. Det er meget, meget køligt sat ind af kyprioten efter fint forarbejde af Matic. Gregus bevarer roen. Længere, længere ned. Godt indlæg nu. Ja, han ligger fint, Frankersen, og skal være der, det er den også. Benjamin Verbic åbner scoringen i parken efter et tungt FC København pres mod Silkeborg-målet. Verbic ud til Bøjlesen. Smart af Bøjlesen. Verbic en gang mere. Og så er det dobbelt op. Super. For Benjamin Verbic. Et kongemål. Her får Pieters chancen. Han har Pavlovic med sig. Afleveringen når lige hele vejen derind. Og med højrebenet gør Andrea Pavlovic det til 3-0. Det er tidligt i anden halvleg. Det ligger langt fra
Så til Rio på tværs der. Åh, tæt på 4-0, så kommer så der. Rasmus Falk gør det til 4-0. Det var et par FC København-spillere, der stod i kø derinde. Nu kan jeg så se, at publikum får lov til igen at løbe ind på den der tribune. Ja, her hvor der bliver reduceret. Pieters. Kanstrup får lige noget af frisyren på. Stor mulighed. Indskiftet Uros Matic til 1-0 for FC København. Peter Ankersen op mod Pavlović. Kanstrup glider. Pavlović kan få den ind til venstre benet. Verbic kommer også. Pavlović. Nedfald her til Matic. Skal han blive dobbelt målskytte? Nej, det skal han ikke. Men det bliver 2-0 til FC København. Og det er Benjamin Verbic, der skubber den det sidste stykke ind over stregen. Matic, målskueren til 1-0, indskifteren Nikolaj Bøjlesen over mod Pavlović, der 3-0 til FC København. Benjamin Verbic gør skaden god omkring straffesparket. Bold bevarelse af William Kvist, det er glimrende lavet ind til Rasmus Falk. Skal han score efter kropsfinte nummer 200 i kampen? Nej, han lægger den på tværs til kypriotiske Pieters Soterio. Men det bliver ham, der sparker direkte. Den går ind! FC København tilsmilet af hælet. Afrettet spark fra Pierre Bengtsson med en udligning. Og så er der samstød her. God mulighed til FC København. Og de svarer igen. Pavlović kaster sig op i luften i begejstring. Og det er jo selvfølgelig den allerbedste kvittering fra FC København, som fanger et Lyngby-mandskab ud af balance. Santander sender den videre i systemet. Åh, den tager stolpen, der er selvmål! Der er selvmål! FC København har vendt tingene fuldstændig på hovedet. Det er Santander. Og det er godt arbejde. Pavlović! Og så bliver det 3-1 til FC København. Og det var vel det afgørende. Ej, det er godt spillet. Ikke offside på Nikolaj Thomsen. Nej, det er godt spillet. Og det er fortjent. Det er så fortjent. Nikolaj Bøjlesen, som kroner en så fortjent indsats med en scoring. Nikolaj Bøjlesen. Thomsen. Ah, og det bliver Santander. Og 5-1 til FC København, og så er Matic var det, der kaster sig ud. Det er jo nærmest det er jo FC Barcelona-mål, de laver lige om lidt, altså. Ja, den ligger han ind. Og det er en afslutning fra Santander af høj klasse. Federico Santander viser, hvorfor Ståle Solbakken og resten af FC Københavnerne har savnet den her angriber. Bengtsson prøver at komme ind mod Soterio igen. Og den taber han Alderson, og så har vi FCK-scoringen. En fejring, og den tager han godt imod. FC Københavns kypriotiske angriber 1-0 efter 4-25 minutter spil. Nu skal vi lige hælde Fischer i gang her, som gør det til 2-0 for FC København. Victor Fischer for første gang scorer han i FC København-trøjen. Indlæg fra Bengtsson, og så har vi 3-0. Det er voldsomt, det der foregår i øjeblikket. Ja, jeg skulle lige til at sige det, Kasper Højgaard. Det er også spændende at se, hvordan Randers reagerer på det her. Fordi altså i frit fald lige nu. Kan der komme mere til FC København? Det bliver 4-0. Anden scoring af Pieter Soterio. Der kommer meget ud fra Pierre Bengtsson. Ham skal vi også huske at rose i den. Så trængsel inden foran Halderson, og så er der placeret ud til Seca. Øj, den er meget op i nettaget af Carlos Seca, som sagtens kan bruge den succesoplevelse, som det her mål unægteligt vil være. Her er det Robert Skov,
farligt her fra Ankersen. Ankersen! Ja, og der er det 1-0 til FC København. Og der er jo ikke noget at sige til det. Det er jo fuldstændig fortjent. Robert Skov, der stadig venter på at åbne sin konto. Det er godt sparket! Og sådan åbner man sådan en målkonto for sin nye klub, når man er tæt på at blive udskiftet. Han har ikke spillet nogen stor kamp, Robert Skov, men det er ikke det, han vil blive husket for. I hvert fald ikke, som stillingen er lige nu. Mads! Sækker langt op mod Federico Santander. Daniel A. Pedersen rører den i første omgang. Jovanovic kommer ikke ud! FC København i front! Han er med! Santander, han har spillet en birolle i hele kampen. Her indtager han scenen. Ja, der er 10 mand ind i eget felt og forsvarer det i øjeblikket, Carsten. Sækker, og så står det 1-0 til FC Helsingør. Om det er tilmål, eller om det er Sotirio, som har hoved på til sidst. Det skal jeg ikke gør mig klog på. Det her er det glimrende afslutning af Sotirio, som før lige skosede de to muligheder væk. Hold da op en first timer, han får smidt ind her, Sotirio. Så tager der med en glimrende aflevering ind til Fischer. Han skal rundt til venstre benet bliver der. Mikkel Bruun kan ikke gøre noget ved den der. Han er heller ikke heldig, fordi taklingen fra Christian T.K. Køler gør, at bolden afslutningen fra Victor Fischer bliver umulig for Mikkel Bruun. Det går offside på Fischer. Jonas Vind vil gerne have den ind i feltet. Helt bagerst ligger Peter Ankersen. Der er mange derinde, og det bliver til sidst Santander. En lille genialitet af Victor Fischer, som viser det ekstra niveau, som der bor inde i ham. 4-3 til FC København. Det kan være, han får noget arbejde med her. Det bliver igen reddet lige foran stregen. Bøjlesen tilbage i farzonen. Friis kommer ikke ud, og FC København får udlignet. Michael Løfner hætter den i kassen. Så København er ved at finde noget flow nu. Santander banker den afsted og knaller den i mål. Federico Santander bringer løverne i front. Findes ham en fejl. Mulighed til Sotirio. Afgørelsen for FC København. 3-1. Fischer kommer rundt om Yttergaard. Godt trækker Fischer, så skal den være der. Rasmus Falk sat op af Victor Fischer. Og så røg Nordsjællands defensive bastioner. Så Skov. Robert Skov. Robert Skov kan komme ind til afslutning. Tager Ankersen med. De er stadig med i feltet. Masser af folk fra FC København herovre. Vind! Og herinde Santander! 2-1 til FC København! Ståle Solbakken i kæmpe sprint dernede. Han er inde på banen lige nu. Og København går græsat. Kæmpe jubel. Og sikke et punktum. Luftgrin blev afgørende. Glimmerne er både Rasmus Falk og Robert Skov. Fuldstændig umuligt at kigge på og se, hvad han foretager sig næste gang. Også ham her. Var det godt lagt af Victor Fischer til rette for kampens første målscorer, Federico Santander. Det ser lidt nemt ud, og det er det måske også, men det er fantastisk lavet af FC København, og en tidlig start, en tidlig scoring. Santander, der bruger sin krop godt, lægger den af til
Peter Ankersen, der er fire FCK-spillere i feltet. En af dem er Victor Fischer, og så står det 2-0. I begyndelsen af første halvleg, der lagde ham op til første scoring her, der søger han relativt nemt det forreste rum, og bruger kun en berøring til at lægge den ind bag ved Jesper Hansen. Her er det Rasmus Falk, der vipper den ind. Får en stor mulighed her til Ankersen 1-0 til FC København fodbold. Det er et ubarmhjertigt spil. Brøndby har domineret totalt her i første halvleg. Vi er midtvejs igennem den 1-0 til FC København. Peter Ankersen, der vipper den der ind i netmaskerne. Hans første mål i sæsonen og 1-0 til FC København. Spillet af Seca, Peter Ankersen, og så ligger de store folk igen bagerst i feltet. Ja, det glemmer det. Overligger Jonas Vind på tværs, og scoring fra klodshold. Victor Fischer er noteret for målet, men det er skabt af Jonas Vind, når han jubler. Så var det ham, der havde sparket den over stregen, men Fischer bliver noteret for målet. Og Farman er glad på Sønderjyskes vegne. Ja, det kan jeg da godt forstå. For sikke en start, Jonas Vind han har fået. Det er jo ikke kun, fordi han deltager i det her mål her. Men jo lige så meget for den måde, han har præsenteret sig selv indtil videre, synes han har set stærk ud. Michael Antonsson Gregus på banen i stedet for Robert Skrobe. Hvorfor? Nej, vi putter han ind med meget kraft og en god fot, både til at sparke og frisparke og det hele. Og så kommer Rasmus ud på kanten med sin teknik, så det tror jeg bliver fint. Fischer! Et indmandsraid fra Victor Fischer skulle der til. 2-1 til FC København. Uhyggelig farlig. Der ligger den perfekt. Ikke en Horsens spiller i nærheden. Kæmpe skandale selvfølgelig. Det er godt kommet til gengæld i bagerste område af Dennis Vavro, som altså laver sit første Superliga-mål for FC København. Den tidligere Celina-spiller er fuldstændig ugeneret i bagrummet. Et af de rum, der virkelig er highlightet i tekstbogen omkring dødbolde. Aggressiv genpres af FCK. Seca erobrer bolden. Bøjlesen kommer herude. Derinde ligger blandt andre Victor Fischer, og det er en herlig scoring, og det er et resultat af et langt, massivt, hurtigt spillende FCK-pres. Sæsonscoring nummer 6, efter han lige lavede assist nummer 7. Victor Fischer. Ikke offside. Victor Fischer. Kotter ind og lægger den også ind til Santander og også Jonas Vind. Igen bliver der altså småspillet imod, eller igennem Horsens forsvaret. Det er Jonas Vind, der denne gang i hvert fald ikke skal være far, for der er tvivl om, hvorvidt scoring er hans eller ej. Falk igen med en smart bold væk, og så Fischer over for Rune Fransen og Tobias Arendal. Falk går til højre, hvis man kan kalde det at gå i det tempo her. Overligger Santander, og det er en tekstbogscoring. Omstilling nummer 3. Victor Fischer fører bolden frem. Hurtig løb på begge sider af boldfører. Ja, det er et fremragende mål. Og vi har lige talt om Fischer, hvad det er, han kan. Bolden på fødderne, den måde, han kommer hen over midten på, holder sit tempo, eller i virkeligheden accelererer. Det kan han altså bedre end stort set nogen anden i Superligaen. Og det er en fin bold dybt til Federico Santander, friløber til FCK's farlige frontmand. Santander udligner efter en kaotisk FCK-start, er løverne på ligaen. Stærkt af Mathias Nielsen, Andersen får bokset væk, og nok væk til det kan blive en farlig omstilling. Er det en rigtig god mulighed endda, Fischer og Thomsen er med. Robert Skov kommer med fuld musik. Det er det helt rigtige folk, der kan skabe det her. Fischer med en fin skarp aflevering. Ankersen får den i en ønskeposition. Thomsen er med derinde, Skov er med derinde. Den bliver tippet ind mod Santander. Der stiger til værs i tillægstiden og sørger for, at FCK går til pause med en føring. De rækker ud efter bronzemedaljerne, og de gør det på spektakulær vis i første halvleg i Horsens.
bliver lagt hårdt ind centralt. Santander, Johansson! Comeback-mål af Erik Johansson, og FCK øger til 3-1. Endnu en gang indkasserer AC Horsens på en dødbold. Det kan de ikke være tilfreds med, men det her, det har konturerne af medaljer igen for FC København. Skov igen. Thomsen får Bøjelsen med. Godt løb igen fra venstre bakken der, og derinde. Sosarive stiger til værs. Og fortjent for en balanceret tingene her. Glimrende hovedstødsmål her fra København. Det er også en vigtig ting for AGF, at når de har kuglen, og de ikke kan komme direkte til gennembrud, at de også kan hvile på den en gang imellem mod det her FCK'er. Ja, det er Rasmus Falk, der kommer ind i bagrummet. Kæmpe mulighed, den skal være der i anden omgang. Det er den også, Federico Santander. Bringer FC København foran, men forud, der går der altså en stor forsvarsfejl, opspilsfejl af AGF'erne. Men igen en kæmpe mulighed. Så skal den være der, det er den også. Erik Johansson hætter den i netmaskerne. De nægter at forsvare sig hos AGF. Det er alt for nemt. Han kan løbe direkte ind i den. Overhovedet. Godt læst af Falk, det der. Victor Fischer spiller bredt ud der til Ankersen. Afslutning, og så ligger den ind i netmaskerne. De spiller AGF'erne fuldstændig renong i alle fire farver. Rask bliver skubbet væk, det er Seca. Spiller hurtigt lige nu. Victor Fischer med muligheden, og så ligger den mellem benene på Jovanovic, og dermed så tror jeg, det er game over for AGF. Det er en aarhusianer.